Action! Der er godt nok hårdt i dag. Åh, puha, ja. Ja, hvad skulle jeg da sige? Puha, skulle jeg sige? Åh, ja, det er bare så dejligt, at der er 40 grader varme hver eneste dag, og jeg sveder, og... Nej, det er puha. Jeg er træt af varme. Velkommen til Monko TV. Jeg er John Olsen. Jeg er John Olsen. Og det er simpelthen blevet fredag. Ja, klokken lige ved at være et. Ved du hvad, jeg skal lige have de her sokker af her. Jeg har sådan nogle tykke sokker på. Uha. Ja, jeg har vågnet ikke så lang tid siden. Jeg har vågnet for lidt over en time siden. Jeg har været online i Eko igen. Ja. Men jeg har simpelthen været afsted, fordi fredag jeg mangler simpelthen cola. Og her er lidt mælk til weekend, så det vil jeg lige pakke op her. Ja, men jeg har det altså ikke godt i varme her, fordi jeg har det ikke for godt i forvejen, og så lige pludselig skal være... Det er altså ikke bare 28, jamen det er altså måske i skyggen, der er 28 og 30 grader, men altså når man er direkte i solen, og man er meget overvægtig som mig, jeg er over 125, så føles det altså som 50 grader eller sådan noget helt vildt. Og det føles i hvert fald ikke rart. Ja, men jeg var indtaget i Netto, men jeg opgav simpelthen at stå i købekassen. Der var jeg lige ved at komme. Jeg stiller altså min kurv, og så kigger igen, fordi hver gang jeg var dernede i Netto, så er jeg blevet fanget i kassen, så mangler der papirer i rullen eller noget andet, noget folk skal eller andet at bygge der, og så står jeg der i 5 minutter, og jeg kan ikke komme ud af butikken. Og jeg går lidt i panik, og der er for varmt og for meget støj, så... Ja, sidst det var i Netto, så skulle jeg altså lige pludselig på toilettet, der må jeg simpelthen efterlade alle mine ting. Og der er ikke noget toilet her i byen, så jeg skal hele vejen. Der er et toilet nede i min kælder, nede i min cykelkælder. Det er lidt billigere op nu. Så må jeg ræse hele vejen tilbage. Ja. Men det var ikke så meget. Jeg tror, det blev 135. Og det er også fordi, jeg købte cola. Det er selvfølgelig meget dyrere i... Netto ind. Man kan jo ikke få cola for 6 kroner 2 liter, så... Og jeg har så købt sådan en her også. Jeg har koldt en her, jeg skal lige ud på altanen. Og jeg har en gave, jeg skal afsted. Ja, men jeg har lige smidt med at købe koldt sko, men jeg har ikke nogen kammerjunker. Og så længe det er så varmt. Jeg kan ikke rigtig komme i Netto, fordi der er så langt kø i kassen, og der er meget varmt, og... Jeg har sgu ikke for smart i forvejen, så altså, hvis jeg skal stå der og tænke, det kan jeg så ikke. Så ja, det kan jeg normalt. Men der er også noget min økonomi, og jeg er presset på det hele. Ja. Økonomi er presset og varme, og det er sgu helt lortet der. Ja. Men det lykkedes altså at komme afsted. Ja, men jeg skulle fri, jeg skulle sende en der... en der pakke her som gave, jeg har en der skal have en gave. Så jeg var posthuset og købte sådan en her til 18 kroner. Ja, men jeg har simpelthen, jeg har jo fået sådan 5.000 kroner, så jeg havde sådan en rentefri kredit på 2.000, man kan købe mad og sådan noget online. Der var på 0 kroner, men så fik jeg et tilbud, jeg kunne hæve den 2.000 kroners kredit til en 5.000 kroners. Så er der altså renter og gebyr, så er der gebyr 49 kroner om måneden. Og man skal betale en tiende del af saldo. Ja, men jeg har simpelthen købt for 2.600 kroner mad online. Ja, samme sted faktisk. Der hvor jeg, det var den video, der er gået viralt, der var over 100.000. Der hvor de har været grin med mig, jeg har været... Ja, jeg har købt for 3.000 kroner mad. Men jeg har altså købt for 2.600 kroner mad. Jeg har købt 10 pakker toiletpapir, 10 pakker køkkenrulle og 400 kroner kød. Og købt 6-10 liter cola eller sådan noget. Ja. Men det kommer altså på mandag eftermiddag. Det er fredag nu. Og jeg skulle altså bare lige have lidt til weekenden her. For der kommer altså en masse på mandag
eftermiddag kommer der en masse mælk, men det er jo faktisk ikke specielt meget, jeg har købt. Det bliver bare vildt mange penge. Og jeg har købt lidt en til en gave. Jeg har købt sådan nogle lidt slik og nogle græskarkerner. De kan lide sådan nogle ristede græskarkerner. Så jeg har købt 4 poser af det til 35. Ja. Men jeg har jo simpelthen spillet Echo, mit Echo game. Jeg har jo min egen Echo World server. Det er også derfor jeg spiller meget Echo, fordi jeg har min egen server. Men jeg lavede en tåbelig fejl i går. Jeg stoppede simpelthen min server, fordi jeg skulle adde mig selv. Jeg skulle have sådan noget administrationsret, adminret, så jeg kan ejecte folk og bande folk, og jeg kan ejecte properties, så jeg kan sådan nogle forskellige admin ting. Så jeg stoppede altså min server, og så jeg på den programkode, den fil, der hedder user.echo. Og så stoppede jeg lige serveren, men så kunne jeg simpelthen ikke starte serveren igen efter en halv time, og jeg var mega træt. Og jeg troede, at jeg simpelthen kom til, jeg har ikke ændret noget af den programkode. Men jeg troede simpelthen, at jeg havde ændret noget, og serveren ville ikke starte. Og jeg gik i panik, og jeg troede simpelthen, at jeg ødelagte det hele. Men så bestilte jeg simpelthen en backup, den sidste backup af min server fra den 12. Og jeg troede, at altså, min server blev restartet kl. 6.42 hver morgen. Dansk tid. Jeg troede simpelthen backup, det også var, for det var simpelthen, jeg havde arbejdet hele natten på min bygning. Jeg knoklede helt vildt. Og bygget udvidet alt muligt og sådan noget. Jeg kan spørge om backup. Ja, en lang historie kort. Jeg har simpelthen ikke nogen penge på min konto, og jeg har ikke betalt for hosting. Så lige der, da jeg lukker min server ned selv, og jeg kigger på alt muligt, og lige de der 20 minutter, så er det simpelthen blevet registreret min... Jeg havde ikke betalt for min hosting, og det vidste jeg jo intet om, så jeg går simpelthen i panik og tror, at der er simpelthen noget teknisk galt. Og jeg prøver flere gange at starte med væk, og så går jeg i seng, og så skal jeg begynde at skrive til support og alt muligt. Ja, men så fik jeg altså betalt den hosting. Der var lidt penge på mit Mastercard. Tilbage skal betale med Mastercard, og så, men jeg fik altså også lavet kviklån. Jeg tog altså hurtigt kviklån på 300. Og det viser så, at min bankkonto var i minus, og de penge forsvandt også. Så på en eller anden måde har jeg betalt den hosting 2 gange, fordi der var altså minus 80 kroner i min bankkonto. Men det ved jeg ikke, hvad der er sket. Men anyway, det var noget rod, og min verden startede op her kl. 10.11 går aftes. Og jeg var online, og jeg skulle rebuilde alt, jeg havde bygget på min nye, noget jeg kalder ExoMining. Det er min minebygning. Det er min industribygning. Må jeg rebuilde det hele, men jeg har jo lige lavet det, så jeg kan huske, hvad jeg har gjort. Så det har jeg simpelthen gjort til klokken 3 nat. Og ja, men jeg var afsted til Netto i nat klokken 3:30 om morgenen, fordi der var døgnåben, og jeg tænkte, at det var bedre, at jeg kommer afsted inden varme kom, end lige skulle have 4 mælk og cola. Men Netto var simpelthen låst, og der gik en mand derinde, og der var hørt høj rapisk musik, så det blev jeg lidt sur over. Jeg tror simpelthen på, at Netto var altså åben, men jeg tror simpelthen bare, at han havde lukket butikken, og så havde han sat musik på. Jamen det er det Netto her, den er altså døgnåben her, jeg kan simpelthen ikke forstå, at man kommer ned kl. 3 om natten, så er det altså låst. Så går der en mand og hører rapisk musik med låst døre. Ja. Men det er super dejligt, hvad er det selvfølgelig. Det er altså bare mig, der er blevet for tyk. Så... Ja, var jeg normalt vigtig og... Og det hele havde det godt, og det hele, så har det været fantastisk. Men det er altså blevet for varmt til mig, og jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det. Så det har været sådan 2 måneder nu. Men god weekend til jer. Nu er der gået halvdelen af juli. Men jeg kan ikke sidde og snakke på min altan. Jeg har altså også mennesker, der bor ved siden af mig, så min stemme er lidt høj. Ja, yeah, men jeg vil egentlig bare gå online i Echo igen. Jeg skal simpelthen bare igennem juli. Der kommer en video på mandag, hvor jeg pakker alt det der for 2.600 kroner mad, jeg har købt. Ja, yeah, men ved du hvad, jeg vil simpelthen bare gå ud og drikke min cola. I må have en rigtig god weekend.
Men jeg skal bare gemme det her måned her. Og jeg venter på, at der kommer altid mad på mandag. Men jeg har mælk nu, og det bliver sådan varmt her hele weekenden. Jeg har noget boller og kaj, så det går nok, og der kommer mad på mandag, så... Så juli måned her skal jeg nok klare med mad, men kontanter har jeg jo ikke. Jeg kan ikke bruge den der kredit, jeg handler mad på, kan jeg ikke bruge kontanter. Jeg kan kun købe nogle bestemte online steder med mad, og det er sådan noget mad, der er sådan lidt dyrere end normale butikker. Ja. Jeg vil kunne drikke lidt af den cola her, og god weekend. Ja.